Det er jo det rene lotteri med Bøjlesen. Held og lykke med ham i arken. Det er en kæmpe fejl. Manden er jo lavet af glas. Skal han ikke lige blive skadesfri? Er den eneste danske spiller, der har en værre skadeshistorik end Akker. Og det er den sjove. Han blev vel skadet allerede, da han underskrev kontrakten. Nico Bøjlesen, du er jo så dum. Hvorfor? Hashtag, jeg vil altid være Brøndby-fan. Hashtag Judas. Nå, men tillykke, Nico Bøjlesen. Håber, du kommer til at rådne op på bænken grundet kroniske skader. Hashtag Money Talks. Hashtag Judas. Hashtag Transfer.dk. Sig mig, gælder loyalitet kun indtil penge kommer ind i spillet? Nico Bøjlesen, når loyalitet er en by i Rusland. Hold kæft, hvor er du klam. Der var fandme ikke meget Brøndby over dig. Du bliver bare skadet igen. Det er ret svagt. Troede, der var mere i Nico Bøjlesen. Nico Bøjlesen, du er ikke velkommen mere. Klamt med store bogstaver. Fra Ajax anfører til PSE reserve. Godt set, Farman Bøjlesen. Folk, altså. Der er større chance for, at han er skadet i 2 år, end han kommer til at være en afgørende spiller for FCK. Det er jo også derfor, ingen klubber fra de større ligaer har ville give ham en god kontrakt, som man ellers gerne ville. Den sidste her han er altid skadet og har ikke spillet bold i et år. Judas. Bræk venligst benet. Slange. Rotte.